Hov, oh, det er nok forkert, faktisk. Vi skal nok op til det. Det er faktisk noget skidt, skid med det. Hey, det skal de to, jeg vi så. Thomas, der er altså lige en, der er noget, vi skal afgøre her. Ja. Nu kan du lige prøve at spørge, fordi det kan altså ikke, hvis det er rigtigt, så må vi lige finde ud af. Hvad så, Morten? Jamen, det er, så vi ude på stadion. Hvornår? I dag. Ja. Han er ikke... Nej. Hvad er Morten til? Ja. Han er ikke fodboldspiller. Han er ikke fodboldspiller. Men ham der er ikke en ægte fodboldspiller på Italien. Han er et italiensk mafia. Mafia? Bare med post. Shhh. Hernede må vi ikke snakke om mafia. Nej, men det er... Så kommer de efter os. Ja, det er. Det er mere. Nej, det er ikke rigtigt. Jo. Nej, det er ikke rigtigt. Det tror jeg ikke. Men det kan være, du ved noget, jeg ikke ved. Hvorfor har du det, du... På kære, altså mine måneder? Det er faktisk et godt spørgsmål.